Jeg vil rigtig gerne lige sige bare to ord, fordi jeg er simpelthen bare så begejstret for dig. Jeg har 10 års jubilæum som leder af ingeniør om 14 år. Og så jeg har været med til at gå i snart 10 år. Jeg vil bare sige, at vi har aldrig haft sådan en hold, som vi har nu. Vi har altid haft utrolig dygtige unge mennesker på NPK. Vi har haft store talenter, men vi har aldrig haft sådan et gennemsnitligt niveau, som vi har. Det er jo sikkert helt tilfældigt, men tiden er ikke. Og så synes jeg bare, at de her unge mennesker, som går på NGK, de er knokler med deres skole og deres gymnasium. Og nogle har arbejdet, for de skal også tjene lommepenge, som deres nære forældre ikke vil give dem. Og så skal de også øve sig, at alle kammeraterne går på værtshus og diskotek om fredagen, så sidder hos NGK og øver sig til at tage ud på natten af hjemme osv. I kan godt genkende det. Ja. Og jeg synes bare, at de, og selvom de selvfølgelig aldrig øver sig nok, så må vi jo bare konstatere, at de er dygtige og dygtige hele tiden. Ikke også? Og I gør det virkelig fantastisk i aften, synes jeg. Og jeg synes bare, at vi skal give vores elever en kæmpe hånd, og så rigtig god.